Okay. Det er sådan farve til farve. Vi skyldede vores cylinder, eller? Det ved jeg ikke, men... Har vi skyldet vores cylinder, eller? Det ved jeg ikke, men... Har vi skyldet vores cylinder, eller? Det ved jeg ikke, men... Har vi skyldet vores cylinder, eller? Det ved jeg ikke, men... Har vi skyldet vores cylinder, eller? Det ved jeg ikke, men... Har vi skyldet vores cylinder, eller? Det ved jeg ikke, men... Har vi skyldet vores cylinder, eller? Det ved jeg ikke, men... Har vi skyldet vores cylinder, eller? Det ved jeg ikke, men... Har vi skyldet vores cylinder, eller? Det ved jeg ikke, men... Har vi skyldet vores cylinder, eller? Det ved jeg ikke, men... Har vi skyldet vores cylinder, eller? Det ved jeg ikke, men... Har vi skyldet vores cylinder, eller? Det ved jeg ikke, men... Har vi skyld